huske første gang, jeg kom til Grønland, og jeg steg ud af flyveren. Og det var bare følelsen af hjem. Det var bare følelsen af, nu var jeg kommet hjem. Jeg laver kunst ud af muskus, garn og smykker. Den måde, jeg finder min materiale på, gør jeg ved, at jeg vandrer rundt i naturen. Så på min vandretur, enten på jagt eller bare almindelig vandretur, så går jeg og leder efter gevir eller muskusskeletter. Altså, når jeg finder et stykke som det her ude i naturen, så sidder jeg og kigger på det rigtig, rigtig længe. Derefter så begynder jeg at skære det op, og meget ofte så skærer jeg det faktisk op i stykker, så jeg har sådan nogle skiver. Og når jeg så har skiverne, så sidder jeg først der og finder inspirationen til, det skal være. Så er det faktisk bare selve dybden og figurerne, der inspirerer mig til de former, jeg laver. Så nogle gange laver jeg meget simple former. Andre gange så bruger jeg de mere traditionelle former, som man gør i Grønland, som uluen eller spydet eller maskerne. Hvad jeg elsker ved at være udenfor, er den form for forbindelse, man får med naturen. Det, jeg elsker, når jeg er herude, det er, at jeg er så lille. Altså, naturen bestemmer, vejret bestemmer, isen bestemmer, dyrene bestemmer. Jeg er en del af en større helhed. Man kan mærke sit åndedræt. Man kan bare sætte sig ned og så slappe af. Og så bare i det, man sætter sig ned og mærker horisonterne og mærker jorden. Jamen, altså, den der eksistens, man får lov til at have, uden at der er nogen, der hele tiden skal have fat i en, og man hele tiden skal nå noget, eller hele tiden tænke noget. Man kan bare få lov til at være. Man eksisterer kun, og det eneste, man skal koncentrere sig om, det er at trække vejret og nyde det. Fordi sådan er det bare.